Nu har vi spillet i en uge, og der er nogle mennesker, som ikke er særlig vant til at være sharp hver aften kl. 8 og skulle til at synge ramme høje toner og være på toppen. Og folk er også blevet rigtig syge. Der har været feber, der har været hæshed blandt hovedrollen også. Og alt sådan nogle ting. Der er så mange ting, der kan gå galt, hvor det så også er vigtigt, at folk de passer på sig selv og på hinanden. Min interesse for musicals og teater generelt, det startede, da jeg gik i 3. og 4. klasse, tror jeg. Og vi havde vores første opsætning af en musical, som vi kun skulle vise til vores forældre, som hed Piratas Desperatas. Det, der gjorde mig helt hooked, det var måske det med, at der var alle de ting, jeg kunne lide. Der var dans, der var sang, der var fællesskabet generelt. Jeg er så spændt på i aften. Det er anden sidste dag, hvor vi får lov til at vise, hvad vi kan her på Nørrebro. Og ja, men der er intet andet at gøre, end at give sit bedste. Det er globalt. Det er her, vi har fået lov at spille. Vi bruger også rigtig meget den her indgang. Og så har vi baren, og her er orkestret. Jeg sørger altid for at sætte mig i publikumssituation og være sådan, hvad vil de gerne se? Og hvad vil de gerne have ud af den her aften? Og så har jeg altid et ur i sådan bare helt normal med casio-armbåndsur i min lomme, som jeg kan gå og pille lidt ved. Bare for at have et eller andet, du ved, hvis det er, at nervøsiteten skulle melde sig. Frederik, hovedrollen, han er ikke kommet endnu, og vi har opvarmning af vores stemmer om 20 minutter, så det bliver spændende. Godt, nu skal I høre en gang. Nu er det næst sidste forestilling. Der bliver fulde huse i aften og i morgen aften, og nu skal vi simpelthen fyre den af. Så ryger den ud i lommen. Sådan der. Så er jeg ved at være klar. Hey, se hvem der kommer der! Er det hoved? Er det? Ej, jeg bliver klar. Goddag. 1, 2, 3. Gud, det er godt! Æret publikum, hvor jeg får jeres opmærksomhed, tak. Altså det at arbejde og kunne leve af sin passion er for mig alfa og omega. Altså det er jo drømmen. Efter i aften, jeg er virkelig glad. Jeg synes, det gik meget godt. Det er sådan en følelse, man har inde i, som er sådan, wow, hvor ville mit liv bare være fuldendt, hvis jeg kunne leve af det, jeg elsker og brænder for. Og det er en smuk tanke, og jeg elsker det. Hvem kan?